Est-ce que c'est pas en flair, Chris? Prøv at kigge hvad? Nej, Jonas sneder. Jonas! Nå. Teleporter så. Hvor der er en button her. Nå, der er nogen, der vil have noget mælk. Mælk? Masser af det. Det skal vi bruge til. Nå, er det sådan noget, så skal vi ramme den der? Hvorfor er der ikke flere pile? Er der masser af pile? Jeg har fandt keys. Det gik lige ind for vejen. Jonas, han har taget alle pilene. Tada! Giv mig nu. Jonas, mand. Hvad fanden har du gang i? Hvorfor tager du alle pilene? Der er flere. Au. Au, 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 au. Au. Jo. Kraftedme! Jonas, så holder du op med det, ikke også? Det var sgu da det. Hvad nu med at tage alle pilene, Jonas? Hvad nu, hvis du dør? mælk? Har du ikke hørt det endnu? Jo, men de lukker lige pludselig, så ville jeg også have noget. Se, nu fik jeg ikke læst den bog, der var her. Fordi du dræbte mig. Du havde heller ikke, hvis du havde overladet det, du havde. Jo, så havde jeg tænkt mig at læse den, ikke også? Du var jo død. Hit the pictures. Fuck nu af, Johan. Nej, så... Jeg har ikke at løbe. Han er bare nede lige nu. Det var nemt, det her. Smarties. Pisse smart, det her. Der er en kiste. Der er en boss award. Den ser jeg. Billeder. Du skal ikke løbe på alle pressure places, Jonas. Se, ikke? Kan I ikke lige smide de billeder, som I samlede op? Der var ligesom en grund til, de lå der. Altså, de åbnede dine der døre, ikke også? Jeg fik ikke nogen billeder. Jonas, for helvede. Hvorfor er det Jonas altid gør sådan noget? Jeg ved sgu da ikke, om der er en kylling. Hvorfor åbner de der døre så random der? Der var ikke noget. Save your score. Blaze Rod. Det er en af dem. Der er en slime. Det er en checkpoint, det er ikke der. Hvorfor kan man ikke også spille her? Slime. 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 Two. Hvad er det der? Det er en jumping puzzle. Hvordan starter du der? Er nogen af jer, der har fået man en... Man starter over igen. Ja, jeg har fået en slime. En button? Er du sikker? Der burde være en button. Der er klæ herovre. Måske der er en button i den. Nej, der er slime. Der er også klæ herovre. Vi skal have noget... Det kan være, de er oppe i træerne. Hvem var det, der smadrede en blok? Sikkert Jonas. Smadrede en blok, hvad? Du faldt bare ned. Liv? Hvem smed? Det var sikkert Jonas. Man må ikke smadre andre blok af igen. Der var en button. Vil du hoppe tilbage igen? Ja, jeg skal nok. Jeg er nemlig den bedste parkour. Eller jumping poster. Man kan godt hoppe ned. Der er en gris inden i herinde. Fanget herinde. Man kan godt hoppe ned, Arne. Der spawner en gris ind, hver gang jeg trykker. Der er bare million gris derinde. Kom nu. Nej, jeg skal spawne flere gris. Stakkes gris, hvad er det pladsen, der er så fri? Sådan der. I er fri! I er fri, lille piku! Der er bare en milliard. Fedt, det her. Nej, flyt jer, jeg skal om der.
2-3 lige her. Hvad stod der egentlig her? Hvad stod der? Easter eggs are in the next couple of levels. Look for all 10. Okay, det er sådan, man går ind, og så kigger man, og så... No. Find the different one. Find den der ikke af. Hallo, er der ikke en, der lige kommer og åbner for min dør? Jeg tror, jeg har fundet den, at det er etteren, tror jeg. Ja, det er etteren. Det er etteren. 10. Yay! Jeg klarer mig. Ah, det var ikke etteren. Er det etteren? Er det etteren, eller hvad? Det er vi ikke helt sikre på. Man kan ikke komme videre rigtigt. Må man godt bruge de der enderpulse, eller var det ikke meningen? Hvad skal du bruge dem til? Teleport. Hvordan gør man det? En højklikker bare, og så flyver man derhen. Det er sgu ikke. Stod der, at de var skåret eller eller andet? Det aner det ikke, altså jeg har bare gemt. Okay, kast en ned til mig. Nej. Det er ikke den her vej. Hvorfor sagde I det så? Det var Jonas. Jamen, det var, den var helt anderledes end alle de andre veje. Det var 2 sekunder. Så flyver jeg lige tilbage igen. Jonas, for helvede. Hvorfor er det altid dig, der har problemer med? Hvordan skal jeg vide det, eller hvad? Kan du høre anden her? Det er toeren. Hvad skete der? Det er bare you don't sådan, know the difference lave... between sand and sandstone, right? Åh, right. Oh, med det her tekstemap lave... er det faktisk pisse svært at se. Det er tekstemap. Man kan lave sådan nogle forskellige lille Minecraft, hvis man laver. Hvad er det, vi skal gå på? Sandstone? Der er tæt på. Jeg kan altså ikke se forskel. Det kan jeg. Bare løb. Hvorfor siger det helt sådan? Jonas fandt ud af, hvorfor. Det ligner mega meget. Fuck, hvad er det her?